Den opbakning, vi får fra og har fået fra den vestdanske filmpulje og Aarhus Kommune og regionen i øvrigt, er alt afgørende for et projekt som Dicte. Og det er den, fordi når vi skal filme så mange uger og så i så stort omfang, så er det vigtigt, at der er en lokal forankring. Og vi håber også på, at det lokale filmmiljø, at de kommer til at bidrage positivt til det her, fordi vi kender jo ikke de små listige steder, vi kender ikke alle filmarbejderne, der er her. Og derfor er det selvfølgelig væsentligt, at vi kan gøre brug af hele det netværk, der er. En af mine største forventninger til at optage her i Aarhus er, at vi kommer til at møde en positiv by. Det er jo smilets by, men ikke kun det. Det er også et spørgsmål om, at når vi nogle gange filmer i København, jamen, så er det lige før, at de sparker til kameraerne, fordi at, det gør de altså hver anden dag. Og det gør de ikke i Aarhus. Så jeg tror, folk vil synes, det er spændende. Og det, at det er spændende, det gør også, at det bliver nemmere for os at komme rundt. Det bliver nemmere for os at få adgang til locations og så videre, fordi at der ikke er lavet så mange filmer. Jeg håber virkelig, at Aarhus skal blive stolt af det, vi skal lave her, og at der sker en kompetenceudvikling i miljøet også. Men det skal helst være sådan, når Dicte kører over skærmen, og så tænker man, aha, det er for Aarhus, og det har jeg bidraget til, eller det er min by, som har lagt kulisse til her. Det, som Aarhus får igen, er selvfølgelig, at der kommer til at ske en stor eksponering af Aarhus og af lokalmiljøet her. Og det er jo ikke kun i Danmark, at byen og omegnen vil blive eksponeret. Det er også i Sverige, Norge, Tyskland, Finland, hvad vi skal finde på. Måske endda bredere ud. Vi har en erfaring for, at når vi laver de her serier, jamen, så er der en dem, der er med til at finansiere selve projektet, men vi sælger selvfølgelig også efterfølgende filmene til Spanien, Frankrig, Italien, England måske.